Hej og velkommen til min side. Jeg hedder Ida Tangsgaard, og jeg har igennem de sidste 15 år arbejdet med undervisning og terapi. Og de erfaringer, dem kan du drage nytte af, hvis du oplever, at du er stresset, eller måske oplever, at du har manglet selvværd eller selvtillid. Det kan også være, at du står midt i en krise. Det kan være på grund af arbejde, det kan også være på grund af nogle personlige ting. Noget af det, du kan opnå igennem terapi, det er at få en større forståelse af dig selv. Du kan også blive bedre til at opnå accept af dig selv og det liv, som du nu har. Terapi, det kan også hjælpe dig til, at hvis du føler nogle gange, du falder i nogle huller, hvis du har nogle store udfordringer, jamen så kan vi i fællesskab finde nogle måder, hvorpå du hurtigt kommer op af hullerne igen. Jeg kan også hjælpe dig til at blive bedre til at tænke positivt, og til at begynde at lytte mere til dine kropssignaler. Du vil opleve, at du bliver bedre til at takle de udfordringer, som du måtte have i dit liv. Du vil også finde ud af, at du bliver i stand til at kunne påvirke dine egne tanker og følelser. Du vil bevidst kunne skabe det liv, du ønsker dig, og du vil også få det bedre med dine relationer. Jeg ser frem til at møde dig enten i et individuelt forløb eller på et af mine kurser. Du er velkommen til at ringe til mig på 40 15 45 25. Også velkommen til at melde dig til mit nyhedsbrev, og du vil med det samme få min gratis e-bog fra stress til overskud og glæde. Og så får du også en 3-minutters meditation, som kan hjælpe dig til at skabe ro i din hverdag. Fremover så vil du så modtage nyhedsbrevet med inspiration til personlig udvikling. Ha' en god dag.